Den 28. maj fandt pokalfesten igen sted på Ishøj Rådhus for alle dem, der sportsligt havde udmærket sig i løbet af året. Og så var der igen priser til dem, der efter foreningsfolks og byråders mening havde ydet en særlig indsats i løbet af året. Og efter det hele var fejret på behørig vis, fik vi et interview med nogle af prismodtagerne. Velkommen her i byrådssalen. Velkommen til årets pokalfest 2005. Det er nu 10. gang. Det er jo en lille jubilæumsfest. Jeg ved ikke, om vi har talt efter, det måtte vi jo gøre. At det er rent faktisk 10. gang, vi nu holder denne pokalfest her i byrådssalen. Det skal vi lige huske. Så vi kan jo godt tillade os nu at sige, at når det er 10. år, vi holder pokalfesten, så er det jo blevet lidt af en institution, også i Ishøj Kommune. Den første af byrådets priser, der skal overrækkes, er foreningslederprisen, og det er kulturelt udvalgsformand Britta Christensen. Ja, dette års foreningslederpris går til Egon Madsen fra Torslunde Ishøj Pensionistforening, og jeg vil bede dig om at komme herop. Du er kort sagt et mønstereksempel på de dyder, der kendetegner en god foreningsleder. Og det er derfor, at du i år fuldt ud har fortjent at modtage Ishøj Kommunes foreningslederpris. Rigtig hjerteligt tillykke. Jamen, det har jeg været altid. Også på min arbejdsplads, der var jeg i vores faglige foreninger, som bestyrelsesmedlemmer. Og i skakklubben har jeg været meget aktiv også inden for vores arbejde. Hvordan kom du ind i pensionistforeningen? Ja, det startede faktisk med, at min kone blev meldt ind. Og så har det den regel i pensionistforeningen, at når ægtefæller er medlem, så kunne jeg også blive. Jeg var ikke pensionist på det tidspunkt, men det er så blevet i mellemtiden. Så derfor så er jeg kommet med bestyrelsen også. Hvad laver så en sekretær i pensionistforeningen egentlig? Jamen, jeg har mange opgaver. Jeg skriver alle referater fra vores møder, og jeg redigerer vores klubblad. Og en slags praktisk gris, kan man godt sige, i foreningen. Det er ikke kun skrivearbejde. Er du glad for at få prisen? Meget glad. Både glad og stolt over det. Og jeg vil gerne sige tak for den. Også til dem, der har indstillet mig. Men du går til opgaven med stor seriøsitet og ansvarlighed. Det har jo også givet resultater, kan vi se, da begge klubbens ungdomshold i år vandt det indendørs Danmarksmesterskab. Faisal er også med i arbejde på landsplan i dommerkomiteen, eller dommerklubben hedder det, og i turneringsudvalget. Og så spiller du jo på, desværre har vi ikke nogen seniorklub i Ishøj nu, så du spiller på Gentofte Hockeyklubs første hold. Det kan være, der kommer en i Ishøj en dag. Det håber vi. Hvor lang tid har I været det? Cirka et år, lidt over et år.
Det er samme mig cirka et år. Hvad synes I om, om Ishøj Hockey Klub? Det er rigtig sjovt at gå der. Der skal komme nogle flere til. Er det ikke en hård sport alligevel? Jo, det er, man skal løbe meget, synes jeg. Og man skubber også meget. Ja, det er fint. Hvad synes I om arrangementet her i aften? Det er rigtig godt. Og det er godt. Jeg synes, det er udmærket. Det har været lidt kedeligt, men der er godt mad og sådan noget der. Det er første gang, jeg er her for hockey, så det er meget godt arrangeret og sådan noget. Synes I, det er de rigtige, der har fået priser og gaver og sådan? Ja, fordi vores hockeytræner har fået en pris. Ja, han har fået den der idrætslederprisen der. Synes I, han er god idrætsleder? Ja, det er han. Han har fortjent det. I synes ikke, han er dårlig, eller hvad? Nej, fordi han bruger sin tid, altså. Han siger, at vi skal træne, at han er kommet fra træner, men han skal også hjem og øve på sin anden mulighed, som han har hans uddannelse. Han får ikke løn for det, men han gør det frivilligt. Vi skal have fat i flere, som har spillet på et af holdene, og det er Christian Sevald, Martin Hastrup, Sebastian Rosenkrantz, Christoffer Hellstrand, Thomas Masson, Martin Trolle, Kasper Nielsen og Zachline Hussein. Må vi se jer heroppe. Vi har valgt i år at tildele ungdomslederprisen til Flemming Rasmussen fra KFUM Ishøjene, hvis du vil komme herom. Du har fået ungdomslederprisen. KFUM i Ishøj, hvad laver de egentlig? Vi laver alt muligt. Vi har en masse arrangementer nede på vores egen hytte, hvor vi lærer at pionere, vi lærer at tænde bål, og jamen, vi lærer dem faktisk en helt stor del om at være til i Danmark. Nu er der forskellige andre spejderklubber her i Ishøj. Hvad synes du, der adskiller de enkelte fra hinanden? Det, jeg synes, jeg er svært at svare på, fordi jeg synes ikke, der er noget, der adskiller dem som sådan. Fordi vi laver stort set det samme arbejde rundt omkring og sørger for, at børnene har det godt. Så jeg synes ikke, der er nogen stor forskel på, om man er i den ene gruppe eller den anden gruppe, det synes jeg ikke. Hvad synes du så selv om at have fået ungdomslederprisen? Ja, det var et godt spørgsmål. Det synes jeg. Jeg synes det er meget, rart at vide, at der er folk, der sådan tænker på det man går og laver. Og ja, jeg må sige, jeg er rimelig glad for det. Det må jeg sige. Det er ret beæret. Hvad synes du ellers om arrangementet i aften? Jeg synes arrangementet er godt. Det gør en masse og giver de unge mennesker og de ældre, som så selv som modtager priser og sådan noget, at giver dem en ekstra gejst og lønner dem, og så er man sikker på, at man beholder det der gode fritidsliv og foreningsliv, der er i Ishøj Kommune. Så det, jeg synes, det er et rigtig godt arrangement, som gør meget. Der blev ved pokalfesten også givet rindringsgaver til medlemmer af holdklubben, som vi har set. Og der blev givet rindringsgaver til medlemmer af Ishøj Svømmeklub, Ishøj Krikkeklub, Ishøj Karateklub, Esbjerg 50 Badminton, Skytteforeningen. Tak skal I have. Den ældste af modtagerne af rindringsgaverne var formodentlig Jan Christensen, som er medlem af Ishøj Motionscykelklub. Vi fik et interview med ham bagefter. Ja, jeg er dansk mester i linjeløb for herre over 60 år. Det er et stævne, der bliver afholdt af Dansk Cykelunion hvert år. Vi er omkring 50 ryttere til start. Og jeg har været heldig at vinde 2 ud af de sidste 3 år. Man skal være lidt heldig for at vinde et cykelløb, for det er ikke fordi, jeg er den bedste. Men jeg har 4 gode dage om året, hvor jeg kan fyre en god spurt af at vinde.
Det er jo ellers ikke en gruppe, man hører så meget om sådan i sportsnyheder. Det er mere de unge. Ja, men der er en subkultur af gamle cykelryttere og motionister, der træner virkelig hårdt. Jeg skal træne 350 km om ugen i sæsonen for at være med. Ellers kan jeg lige så godt glemme det. Og der er mange, der træner endnu mere. Det er en subkultur under Dansk Cykelunion. Det er ikke noget med motionsløb at gøre. Det er konkurrence. Har du altid cyklet lige meget? Nej, jeg var 42 år, da jeg startede med at køre cykelløb. Og de første mange år kom jeg næsten aldrig med hjem. Men det har taget mig 15 år at blive god, så jeg kunne blive dansk mester.